минутсит униккаллареерлута партиитсассартитатик таарсеерматигит инатсисартунут qinерсисартуник маани аасианни катерсартарфиммит Vælgermødet. атаатигитсисарпут нангеққиппарпут Vi fortsætter med vælgermødet i Asiat. Vi håber, at det følger godt med endnu. Og da vi har spørgsmål som det vigtigste, og inden for Gangatjak har følgende spørgsmål. Vandforsyningen i vores by får vi problemer med hvert år. Og vores problem er, at vand begynder at lugte eller også der er for meget klor. Og vores vandsø bliver og det er derfor, at vores vandsø er nødt til at blive fyldt op hvert eneste år. Vil vi arbejde for at løse vandproblemet i Gangatjak. Ikke mindst når fiskefabrikken begynder at indhandle, så kan vandforsyningen ikke mere følge med. Og det er derfor, det bliver begrænsninger i indhandlingen. Og det går så ud over fiskerne og fabriksarbejderne. Og jeg mener, så vil vi arbejde for at løse vandproblemet i Gangatjak. Der er så mange vandproblemer, at selv fiskeproduktionen i Gangatjak bliver stoppet. I siger, at lad os have erhvervsudvikling, men der er så mange barrierer, der kommer i de forskellige steder. Vil vi som den første Siumut Doris. I forskellige byer og bygder har man vandforsyningsproblemer. Og det gælder lige så vel i bygderne i kommuneretteligt, også i selve Asiat by. Så som det første vil vi sige, hvis Gangatjak skal videreudvikles som by, så mener vi, at vandforsyningsproblemet løses, og der skal være vedvarende vandforsyning. Med hensyn til Gangatjak skal vi have nær samarbejde med kommunerne. Og vi vil samarbejde med andre partier omkring, hvordan man løser dette problem. Jens Jørgen Nielsen som det næste fra Adasut. Hvordan vil man løse vandproblemet i Gangatjak? Det man har undersøgt i 40 tiden, også med hensyn til Gangatjak, og vi er nødt til at have viden om. Og hvis der har været nærmere undersøgelser, så hvad der er den nemmeste løsning, er vi nødt til at finde ud af først. Nu er der ret Marianne S. Larsen. Hvad mener du om, hvordan vi løser vandproblemet i Gangatjak? Vand kan befolkningen eller erhvervene undvære. Og det er derfor, at i samarbejde med relevante parter, så er vi nødt til at løse problemet til glæde for befolkningen. For erhvervsudviklingen er vandproblemet
hvordan vi gør det. Selvom vi ikke ved, kender til problemet i vandproblemet, så kan vi ikke undvære vand. For eksempel ved Isafangwa ved Sisimiu, der har der været vandproblemer. Og der har man løst vandproblemer ved, at således der er vedvarende vandforsyning her i dag. Nu er der Anne Petersen. Hvordan vi løser vandforsyningen generelt. Nu er der har som mål, at vandforsyningen i byer og bygder er det første, man skal have løst. Jeg har boet i Kingatia, så jeg kender problemet, og dette problem har været har varet i mange år nu. Og nu er der vi arbejder indsat med at løse dette problem. Jens Nabato eller spørgsmål, hvordan vi løser det. Det er to vigtige spørgsmål. Det er, at vand begynder at lugte dårligt og løser vandproblemet. Vi har ikke klart løsning på problemet med hensyn til vand. Der er vandproblemer i mange bygder, og det er store tanker, som man opbevarer vand i. Og der skal vi løse det ved, at der er vandforsyningsskibe. Også således, at vi kan eksportere vores vand. Og selvom vi har mindre, så kan vi have eksportindtægter. Den måde, vi har organiseret os på, er ikke noget, som vi skal blive ved med. Kangatjak har været en selvstændig stat med egen borgmester, og man har frataget dem deres ansvar, og så sat ansvaret til centralt hold. Og vi mener, at man er nødt til at bevilge 100 millioner kroner til bygderne, til deres, blandt andet til deres udvikling af, eller løsning af deres vandproblemer. Cecilia Maria Jacobsen. Hvordan vi løse problemet i Kingatia. Cecilia mener, at det er meget vigtigt, at vi skal have en god vandforsyning. Og jeg mener, at der skal etableres vandforsyning i bygderne også. Og der skal være restning af løsning eller restning af vand også i bygderne. Ikke kun i byerne, men også i bygderne. Og i byerne og bygderne er vandforsyningen blevet mere og mere problematisk, og vi er nødt til at lave systemer for at løse problemet. Den næste spørger er på kvist omkring fiskeri og fangst. Og det jeg gerne vil spørge om, det er omkring fiskeri og fangst. Kvoteringen af laks er vi nødt til at ændre. Og man har kvoteret til forskellige områder i Grønland. Og det er nemlig sådan, at før laksen kommer hertil, så bliver kvoten opbrugt.
Og med hensyn til røber, når røberne kommer her til vores område, så bliver fangsten af røberne lukket. Vil vi arbejde for at løse disse problemer? Kvoteringen til områderne, hvordan vi løse det. Demokraterne, hvad siger der? Tak for det vigtige spørgsmål. Og jeg er vokset op med, at fangst og fiskeri. Du har helt ret, at der er mange ting, der skal løses på det område. Om det er fanger eller erhvervsfangere eller fritidsfangere, så skal det løses for dem. Og for eksempel moskuskvoten bliver fordelt. Og byen ligger i, at det er meget problematisk, at man bare ved at trykke på tasterne i computeren kan blive erhvervsfanger eller også fisker. Og fritidsfanger bliver at få erhvervsfanger kvoter. Man skal tilpasse kvoterne sådan, at hvert område skal kunne have eller udnytte kvoterne. Det jeg har sagt, det er, at man er nødt til at fordele kvoterne på en ordentlig måde. Og dem, der ejer af store trålerselskaber, det kan meget nemt få erhvervsfanger på Vesthav. Det er sådanne problemer, er nødt til at ordnes. Bliver lyst. Fra Renatakatonai mener vi, at det er rigtigt, at på baggrund af vejrliget, eller på baggrund af vejrliget, der flytter migrerer fangstdyrene. Og der er mange steder, hvor fangsten bliver lukket, når fangsten, når dyrene kommer til områderne. Jeg er selv opvokset i en fangerfamilie, og det er før til var det sådan, der ikke var kvotering, og fangerne dengang, de sørgede selv for, at man ikke overudnyttede fangstdyrene, men overudnyttelsen af fangstdyrene er først begyndt, da kvoterne blev indført. Fangerne må sammen med biologerne i samarbejde med biologerne selv tildele kvoter til de forskellige områder, og de øverste myndigheder har at den måde, det kører det på, har været til skade for fangsten i de forskellige områder. Mener I fra Sylratik Institut omkring dette? Jeg kommer selv fra et fiskeområde, fordi jeg er opvokset i Arsut og været med til laksefiskeri og egen fiskeri. Jeg kan også huske, at dengang, at fiskerne plejede dengang at holde med for at blive enige om, hvordan fiskeriet skal foregå. Og vi mener også,
at fiskerne sammen med biologerne skal etablere et udvalg, og således løse kvoteringsproblemet. Det er fordi, at centraladministration, vi bruger mange penge til centraladministration i selvstyret. Og man har administrations koster 12,6% mere, mere i forhold til før, og man er nødt til at tage penge ind tilbage og fordele det til andre. Vi er samarbejdsparti, og vi sørger for, at det bliver etableret samarbejde på det der områder. Endnu der ret sikkert. Hvad mener I omkring problemet med, at når laksen kommer til Asia, så stopper fiskeriet? Tak for spørgsmålet. Fra Inuit der ret sikkert vil vi nå frem til, at man ikke skal fastsætte kvoterne fra centralt hold fra naalakkersuisut, og at vi skal have et centralt udvalg, der skal fastsætte kvoterne, fordi at når fisk og fangst og dyr kommer til at forskellige områder i Grønland på forskellige tidspunkter. Jens Jørgen Nielsen fra Dasut. Hvad mener du om, hvordan vil du besvare spørgsmål? Dasut har forberedt et spørgsmål til forårssamlingen i Inatsisartut, hvor omkring kvoteringen i Grønland, og vi vil fortsætte med at få lavet løsning på problemet. For man har også først snakket om, at algen bliver færre og færre. Algefangsten er vi nødt til at samarbejde om og være lydhøre i de forskellige områder i Grønland. Dås Jacobsen siger kvitteringen til omkring til områderne. Hvordan er vi klar der? Tak for spørgsmålet. Vi grønlændere lever af fisk og fangst, og det er Grønland lever af. Jeg er selv en fiskerkone, og vi har fulgt med og hvordan udviklingen i fangstdyr og så fisk. Vi har stor brug for at grønlandsk mad i vores daglige liv. Men i vores organisering er det sådan, at når der fastsættes kvoter, laks og alge, når de fangstdyr og fiskene kommer til Nordgrønland, for eksempel, så stoppes fiskeriet og fangsten. Jeg har selv lavet et forslag til Inatsisartut med hensyn til, at man skal sørge for, at alle får del af kvoterne her i Grønland. Og med hensyn til alge, er der mange, der gerne vil have alge, altså man ikke kan få dem. Og vi er nødt til at samarbejde tæt med kommunerne for at kunne løse problemet i fremtiden. Jens Nabatok fra Nalaak. Er det så, skal man blive ved med at kvotering have det, som går ud over det bestemte i områder i Grønland? Problemet er meget kendeligt. Jeg har snakket
Jeg har snakket med fangerne i Upernavik og Østgrønland. Du snakker om laks, og man har kvote på 20 sæt om året. Og at Konapiko har fået penge ud af kvoteringen. Og at vi skal komme væk fra det. Og når der er med den kvoteringssystem her i dag, at der er nogle områder, der i Grønland, der bliver forfordelt. I førtiden var det sådan, at fangerne for eksempel ved ægindsamlingen selv styrede, hvordan ægsamlingen skal foregå. Og derfor er det sådan, at i Nalarak har vi kommet med forslag til ændring af kvoteringssystemerne, så stemt på Nalarak. Hvilke forslag kommer frem med? Spørgeren kender til problemet i 2012 til laks kvotering af dem kan man lave om. Og det samme problem her i dag er hellefiskefiskeriet her i Diskebugten, hvor der ikke er lige nu foregår fiskeri efter hellefisk. Værdier. Grønlandske værdier. Hvor vigtige er de? Hvem starter? Der er ingen, der markerer sig, så jeg peger på Anne Petersen. Starter vi derfra. Hvad vil du svare spørgsmålet? Nunattaqitornaa har selvfølgelig også vilje til at selvstændighed. Og spørgsmålet vedrørende oprindelige folk, det er prioriterer vi, fordi vores egne værdier i Guds øjne er ved at forsvinde. Det er derfor, at det er meget, meget vigtigt, at vi fra vores side, som vi kan give det videre til vores efterkommere, vi vil arbejde for fra Nunattaqitornaa. Og vores historie og skal prioriteres. Så vi arbejder jo, og jeg synes også, det er på tide, at man skal lave analyse, hvem er grønlænder her i dette land. Og man snakker også om selvskin. Det begynder man at snakke om i EU. At vi ikke er landmænd, men at vi lever i arktiske lande, hvor vi lever i hav. Så vi har mange ellers rettigheder, men jeg synes, det er meget vigtigt, at vores meget kultur, for eksempel det der sidste spørgsmål, central styring i form af love på grund af levende ressourcer. Vi skal have udgangspunkt med landets befolkning.
Cecilia Maria, hvad siger du fra Sydkrategisiske Samarbejdspartiet? Nå, det er mig. Er det mig? Hvad siger du til spørgsmålet? Vi har også synes, der er meget store værdier for vores grønlandske værdier. For eksempel det der smykkesten, og som vi selv laver i Grønland, det skal udvikles. Spørgsmålet omkring selvstændighed, den tid skal nok komme, men lige i øjeblikket at har vi så mange, for eksempel de svage gruppe, det skal hjælpes først, og det bliver vi ved med at gentage. Vi er rigsfællesskabet, og det går vi ind for, fordi vi kan godt bruge Danmark. Vi er stærke folk i Grønland, men vi skal have samarbejde. Rakel Ingemann fra Demokraterne. Det er også meget vigtigt for os hvis vi taber vores kultur, så kan vi ikke blive selvstændige. Vi skal have udgangspunkt i vores kultur sammen med vores borgere, befolkning. Der er også den der med uddannelse, som vi allerede har været inde på. Det er meget, meget med, at selvom at vi ikke er så boglige, men vi er rigtig, rigtig dygtige til håndarbejde, håndværk. Jeg kom med et forslag, som jeg ellers har taget op fra vores parti op i Landstinget, desværre ikke blev noget, sådan at de også kan få uddannelse inden for håndværk. Så, efter det, der vil jeg gerne se modsætning til Jes Nabato. Kulturen er jeg enig med, men hvem er grønlænder, hvem er ikke grønlænder, det synes jeg ikke, det er. Vi skal have vores kultur og værne om det, og være plads til alle, for vi skal også plads til i verden, også det, som vi gerne vil have folk udefra. Hvad siger jeg, der sødt til grønlandsk kultur? Når man snakker om grønlandsk kultur, så er der mange ting, man kan komme ind på. Det vi altid vil prioritere, den vi har herinde i os selv. Det er også meget vigtigt, at folk, som også er borgere, enten de danskere eller fra andre steder, som bor samme by som os, at de også skal føle sig velkomne sådan. Og hvis vi respekterer hinanden, så kan vi også selv bedre passe på vores kultur. Nu er der ret Marianne S. Larsen. I forbindelse med selvstændighed, hvor vigtigt er, vi har altid arbejdet for selvstændighed, vores værdier, og det er vigtigt, at vi skal have et fælles om. Og der er også allerede haft forslag om at lave en skole, for eksempel for at lave kajakker, for at lave trommer og den slags ting. Det sidste, Doris. Hvor vigtigt er kultur fra Simutsiet? Det er meget, meget vigtigt, og det er også derfor, at vi i de senere år har haft forslag, som også så bliver realiseret. Hvor vores børn og unge, det er meget, meget vigtigt, at de kender til vores kultur. Vi skal også huske på, at slægekørsel, det skal også, dem der kører slæge, det skal også have det sidste til at kunne fange isbjørnjagt og andre, som slægekørerne har adgang til. Og så skal vi blive ved med at reklamere sælskind til EU,
fordi der er stor konkurrence udefra. Også vores mad og sprog. Grønlændere skal prioriteres, der har det grønlandske sprog, det skal prioriteres i forbindelse med ansættelserne. Det synes jeg, at det er vejen til selvstændighed. Siumut har været førende til hjemmestyre, og vi vil også gerne være førende til selvstændighed. Næste spørgsmål, Bjørte Larsen Olsen. Det er angående skimmelsvamp inde i Aris boliger. Det er vedrørende boligmasse fra inde i Aris. Grunden til det, hvis det er et spørgsmål, det er så dårlige vilkår inden for boligområdet, at mange boligområder er ødelagt af skimmelsvamp. Efter hvad jeg har fået at vide, så har meget områderne også vores bolig. Men huslejen stiger derimod højere og højere. For eksempel i et par år siden, der flytter vi til inde i Aris bolig, og der begyndte jeg at få 3 forskellige medicin på grund af svamp i boligen. Sådan er de også på mit arbejdsplads. Hvem vil arbejde for at bekæmpe det store problem, hvis I bliver valgt? Hvem vil starte med det spørgsmål? Tak. Skimmelsvamp er meget farligt. Og fleste ved ikke, hvor farligt det er. Lige i øjeblikket, de boliger, der har skimmelsvamp, hvis de skal renoveres, så vil det koste 7 milliarder. Vi kunne ellers være bedre til at bygge boliger. Det der store lufthavne og Guanajuato. Og vi må starte, inden vi starter det, så må vi starte fra mennesket. Og det er det, jeg har gentaget fra starten af. Tak. Anne Petersen, vi tager det som første opgave. Nunatakridona vil gerne arbejde for at nedsætte huslejepriser. Det er ikke i dag, at det ikke passende, at man betaler efter kvadratmeterstørrelsen, både kommunalt og selvstyrets boligmasse. Jeg synes, at kommunen skal overtage det hele. Så kan kommunen selv, alt efter sine, når de tager hele boligmasse, også fra selvstyret, så kan de bedre have overblik og hvad det har og hvordan det kan gøres. For kommunerne selv kan bevilge beløb mere. Det kan måske her kommunekredit. Så kan kommunen selv lave det, og så opnå beskæftigelse også på den måde. Offentlige boliger, som har det der store problem, skimmelsvamp. Hvad siger I til det? Nej. Det er selvfølgelig altid interessant, at folk skal have tilsvarende boliger og gode boliger, men området er jo under inde i Aris. Vi vil arbejde fra vores side, at det skal være boliger, der skal bygges, der er mere passende til for
forholdene. Rakel Ingemann, hvad siger I til spørgsmålet? Hvor vigtigt er det punkt for jer? Ini RS er ikke under kommunen. Ini RS arbejder, sekretariat arbejde, det er arbejder administration for selvstyret. Det er rigtigt, der er mange boliger, der har skimmelsvamp, og der er mange boliger, som er meget gamle, og der er ikke bevilget nogle større meter fra selvstyret til kysten inden for boligområdet. Og de fleste kommuner, hvis man ikke lige tænker på nu kommune, der bygger kommunerne ikke ret meget selv. Så det er derfor, at vi er nødt til at finde nogle nye indtægtsmuligheder, sådan at vi kan få råd til at tjene penge til at forbedre vores boliger. Og vi ved også, at skimmelsvamp stammer jo fra fugt og boliger, som er beregnet til 4 personer, at i dag er det gennemsnitligt, der bor 7 mennesker, og derfor bliver der dannet meget fugt. Derfor vil jeg sige, at vi er nødt til at finde nogle nye indtægtsmuligheder, hvis vi skal forbedre boligerne. Jensen Patter fra Rak. Hvad siger I til Swims? Tak for spørgsmålet. Det er så usundt, at de mennesker kan ikke tjene penge. Når der finder skimmelsvamp i bygningen, så går de alle sammen fra mødesalen. Nul tolerance vil vi indføre, ikke kun for uran, men også for skimmelsvamp. Og derfor vil vi fra Nadraks side at give lejlighed til kommunerne 6.300. Det kan kommunen ikke løfte. De kan ikke overtage mere. Det har ikke råd til det. Det er derfor, vi siger, at vi i Landstinget, så må vi lave sådan, at beboeren skal selv eje boligen, og så må det offentlige have sikkerhed, sådan at de selv kan forbedre deres boliger. Og det andet, det er forhøje skatten, men på kysten er det også meget vigtigt. Derfor stem på os, så kan I opleve flere boligbyggerier, så kan I høre hammeren til daglig. Hvad siger I til at bekæmpe skimmelsvamp i offentlige boligmasse? Det er meget vigtigt, at vi de senere år finde de billigste kvadratmeter priser for at få så meget som muligt boliger. Og tilsyn af boligbyggeri er meget vigtigt. Vi bruger mange millioner til renovering og forbedring af de eksisterende. Mellem det der 12.000 i Grønland, så skal vi have 3 milliarder kroner, og vi skal have penge. Og vi skal også være åben over for at låne meter fra andre lande. Men langsigtet, så må vi vand og sand og sten og lave elementer, sådan at vi kan få undgå skimmelsvamp. Man er begyndt at bruge det i Sisimiut, som kan udbredes til resten af Grønland. Det vil vi være med til fra sin side. Jørgen Nielsen fra Adasut er det første, vi tak for spørgsmålet, Birte. Vi har selv oplevet skimmelsvamp i vores bolig. Det er rigtigt, at når man oplever det, så er det meget svært at få hjælp, og i det hele taget rette henvendelse. Jeg har stor medieenhed med de mennesker, der har det sådan nogle forhold, fordi jeg selv har oplevet det.
Hvis vi skal have sunde familier, sunde borgere, så er det første, vi skal gøre, det er at bekæmpe skimmelsvamp til et samarbejde med beboerne og kommunerne. Før det næste spørgsmål, der skal vi bruge 130 sekunder til svar, så det ikke bliver for lange. Gunnar Klynge. Det er fordeling til tilskud fra selvstyre til kommunerne. Ærede kandidater til Landstinget. Jeg vil gerne spørge om, at når man tænker på borgerne og samfundet og Grønland, inuiternes land, vores land, siger I hele tiden. Hvem vil fordele tilskud til 5 kommuner ligeligt? Ligeligt til tilskud til 5 kommuner. Hvem vil starte? Så vi betaler 6% til det fremover. Der er kommunernes problem ved, at det er kommunernes landsforening, og så det står stærkere, så er det, jeg kan nå i 30 sekunder. Cecilia Maria Jacobsen, hvad siger du til spørgsmålet? Jeg synes også, at det er noget, vi er enige med. For eksempel socialt tilskud, hvor man giver til forskellige byer. Det er meget forskelligt. Anne Petersen fra Nødredomna. At der bliver mere ligeligt tilskud til kommunerne. Jeg synes, at de skal tilbage til kommunerne. De er jo forskellige befolkning i de forskellige kommuner. Indbyggerantallet er meget forskelligt. Det må være efter indbyggerantallet, at hjemmestyret skal give tilskud efter befolkningsantal. Tilskud til kommunerne, det skal være ligeligt, det skal det være efter befolkningstal. Det er selvfølgelig noget, der vurderes alt efter indbyggerantallet og størrelse af kommunerne. Det er også mere, også at det er et spørgsmål, hvordan kommunen selv kan gøre. Det må vi for eksempel, Rikkata Kommune for eksempel, har også bidraget til at bygge større byggerier. Det kan være, at andre kommuner også kan gøre det. Jens Jørgen Nielsen er det sødt. Den form, man bruger i dag, hvis det skal ændres, så må man tage spørgsmålet op sammen med kommunerne. Det er ikke noget, vi kan love at bestemme her. Hvad siger andre kommuner? Er det mere rimeligt, at man giver tilskud efter indbyggerantallet i det? Der skal kommunerne være med til at være med. Nu er der Tinge Marianne S. Larsen. Mere ensformet tilskud til kommunerne. Vi synes, at det er noget, der skal løses i tæt samarbejde med kommunerne. Hvis vi skal opnå det bedste, det er det vej. Vi synes fra alt efter fra kommune til kommune, der er jo også forskel i skatteprocenten. Der er forskellige skattekommuner, og der er forskellige selskaber. For eksempel i Nuuk 300 millioner har de. Så det er meget vigtigt, at det skal være, vi vil ikke forhøje skatten, det skal være loft til.
Så det anden runde af 45 minutter er slut nu. Og så skifter I personerne. Efter 10 minutter, der starter vi det sidste del.